Welcome to the 2023 Mustcreate Open. Get ready to witness the clash of titans, the pinnacle of athleticism, as we present the most prestigious event in the world of paddle tennis right here in Hjørring, Denmark. Fadøl, sørg for at få nok af det. Der er rigeligt. Solen har bestilt 8 på station. Så jeg tænker ikke, vi tørster. Lad os se, om vi kan køre det billigt frit igennem, og så få en god dag. Og så tager vi den derfra. Spørgsmål? We came to fight. We came to take what was meant to be ours. There's no place to hide. Yeah, it's written all over the stars. Det var ikke 15-0. Det var ikke 15. Nej, jeg fik 2 i hvert fald. Vi fik 2. Det er første æg i turneringen. Er det rigtigt, der er en, der har tabt 5-2? Hvis der er nogen, der har tabt 5-0, så er det Kasper Padel. We came to fight. We came to take what was meant to be ours. There's no place to hide. Yeah, it's written all over the stars. Nothing will stop us against all the odds, but just like we promised, we came to fight. Yeah, we came to fight. Jeg vil gerne overrække 3. pladsen Mirza Hansen og Kasper Saab. 2. pladsen går til David og Simon Østergaard. Giv dem en hånd. Så må I selv vælge. Så hvad? Jeg tror bare, vi tager en her. Hvad får du? Lad os give dem hånd. David og Simon. Den ene får 2 gange burger og vand, øl. Og den anden får 2 gange stjerneskud. Vinderne af Mustcreate Open 2023. Giv mig en stor hånd. 2023! Thomas Andersen og Christian Mogensen fra Nykredit. Sådan! Med de største penge i byen går hen og vinder den turnering. Kasper, der er stadig børn. As the curtains draw close on yet another remarkable chapter, we stand here with hearts full of gratitude and joy. Thank you for being a part of this incredible tournament. Until next year, take care and see you soon.